Hej og velkommen til den her video. I dag har vi lørdagstræning. Og vi har lørdagstræning for at få de sidste ting på plads, så vi er klar til at lave show for jer. Så skal vi ikke bare gå ind og se, hvad de andre laver til lørdagstræning. Det synes jeg. Lige nu er vi nogle af de lidt yngre i gang med at øve en af de ældre numre til det nye show. Og som I kan se, så er der fuld koncentration. Og det sjove er, at dengang du var med i den sidste gang, det er faktisk os, der har lavet det. Men vi må ikke i år. Nej, det er ærgerligt. Og nu når vi taler om øvelse til showet, så kan vi jo sige, at vi starter vores billetsalg her tirsdag den 14. marts. Så hold øje med hjemmesiden, så I kommer ind og får ned og se vores helt nye show. Nu kan hvad er det, I har gang i lige nu? Vi er med at lave noget, der hedder Trampolin Fitness, som skal være med i showet. Hvis du skulle beskrive det nye show med tre ord, hvad skal det så være? Det bliver fedt, og det bliver sjovt, og det bliver overraskende. Vi er i gang med at øve til årets show, og vi er i gang med at øve to valgskridsstand. Maria, må jeg låne dig? Ja. Klar, må jeg låne dig? Ja. Kom. Hvad skal vi, Mikkel? Jeg følger bare efter mig. Ja, I skal være stille. Det jeg godt kunne tænke mig nu, det er, at I fortæller lige, hvor vi skal hen i år. Ej. Vi skal også til, hvad hedder den, Charlotte Lund. Det skal vi også til Kastrup. Jo, og København, ikke? Aarhus. Det er ikke et å, Clara. Nå, men så skal vi med to af jer. Det gør jeg det også. Og København, ikke? Og Odense. Nej, det skal vi. Jo, det skal I. Skal vi? Skal vi? Vi skal til Odense, ja. Randers skal der på. Nede omkring grænsen. Sønderjylland. Ikke helt. Søndersovs. Søndersovs. Nå med Sønder. Sønderby. Sønderkat. Sønder. Sønderklara. Sønder. En by, der hedder Sønderborg. Sønderborg. Bingo. Meanwhile. Jamen det jeg er i gang med at træne, det er det, der hedder en kraft dobbelt. Det er, hvor jeg laver kraftspring og så en dobbeltsalto efter. Der er stadigvæk lige et stykke vej, så nu prøver jeg bare at øve mig en masse gange på kraft dobbelt, og så håber jeg at få det med til show. Jamen, det Morten han lige siger, min øresnegle, det er jo, at det skal være en hofte, og det har han sådan set ret i. Men det er også vigtigt at lære det helt, altså i det grundlag, i grundlæggende grundlag, og det skal jeg også kunne stå ude. Det er ligesom med skole og så videre. Man går heller ikke bare lige direkte på en 3x'et ligning. Den næste starter med K. Nej, er det på Sjælland eller Jylland? Eller Fyn. Det er Jylland. Hvad er det? Er det København eller er det? Nej, det er Jylland, det er den nissehuen og næsen. K. Kolding. Den næste starter med F. Fredericia. Frederikshavn. Er det rigtigt? Frederikshavn, ja. Den er rigtig. Den starter med H. Hørning. Hørning. Nej. Hjørning. Nej, det hedder det. H. O. Hobro. Nej. Hobro. Bro, han synger det en hans sange. Noget med H, og så slutter det på et eller andet B. Bro. Jeg ved ikke, hvad det er. Holling. Hvad sagde du? Holling. Honning. Nej, ikke honning. Noget med Holst. Holstbro. Holstebro. Det starter med, det er faktisk der, hvor vi skal ud og lave prøveshows. Det starter med H og slutter på sted. Holsted. Nej. H og hvad mere? E, D. Hedstrup. Nej. H, E, D. Ja, og så prøv at sætte et E mere på. Hodrille. Og så et N. Ja, klar. Altså, det er overhovedet ikke, fordi jeg kan læse, hvad der står der. Hedensted. Er det hårdt? Mega hårdt. Det går ikke, det her. Jeg kunne lade det.
at vi vil prøve at lave en lille konkurrence på den her lille trappe, om hvem der kommer hurtigst ned i håndgang. Mm. Så vi går på hænder ned ad den der trappe, og så tager vi tid, og den der kommer hurtigst. Vi starter tiden her på det her trin, og så slutter vi den ned på gulvet. Ja. 2,25 sekunder. Ros tid blev 3 sekunder og 13 millisekunder. Vandt jeg. Chris og vandt. Og taberen. Jeg slår hende næsten gang, bare roligt. 2 hours later. Okay, næste by, det starter med E. I har været der... Ebeltoft. Nej, I var der på jeres efterårstur. ES. Hvorfor er det egentlig ikke noget, der hedder det? Ej, er det æderkomme spændende? Ej. Jeg skriver ES. Og så skal det slutte på et bjerg. Esbjerg. Esbjerg! Den næste starter med R. Det er over på Sjælland. Er det en Roskilde? Ja. Jeg tror faktisk kun, der er en mere. Og den starter med N. Nørrebro. Det ligger op på Sjælland. Den står... Nykøbing. Nej. Okay, hvis jeg siger N-E. N-E? Ja. Næste. Dingo. Bare lige for at sikre sig, at vi har alle byerne, altså, så tager vi lige dem i rækkefølge her. Vi starter i Hedensted. Så prøv lige at finde Hedensted derpå. Hedensted. Der. Bingo. Aarhus. Der. Charlottenlund. Der. Kastrup. Der. Odense. Der. Ja, hurtigst. Sønderborg. Der. Kolding. Der. Randers. Der. Oh, igen. Frederikshavn. Der. Klar der. Så er der Holstebro. Der. Holstebro. Holstebro. Esbjerg. Roskilde. Næstved. Giv lige hinanden en high five. Oh. Du er irriterende. Nu er videoen desværre ved at være slut. Så husk at like, subscribe og slå klokken til. Vi ses i næste video. Hej hej!